Hej børn, velkommen til den nye skole her i Lego City. Og jeg er jeres lærer, og jeg hedder Grievous, men kalder mig bare General Grievous. Tak. Hej, jeg hedder Robert, jeg vil vise jer rundt i klassen. Ja, det her, det er farfyn, ham, det er ja. Og det her, det er Bob. Han kan flyve. Og det her, det er Kim. Han er rigtig meget tyv. Og ham her, det er B. Jeg ved ikke rigtig, hvad han hedder. Og ham her, det er rumpiraten. Og det her, det er hattemageren. Og ham her, det er... Det her, det er den ondsindede. Og det her, det er de to tvillinger. Og ham her, ja, ham ved vi rigtig meget. Ham der, ham har vi aldrig rigtig fundet ud af, hvad han hedder. Og og det her, det er Skateboard Boy. Og det her, det er Han Solo. Og det her, det er Spasmageren. Og det her, ham her, han er den skjulte. Ham ved vi heller ikke rigtig, hvad hedder. Og ham her, det er Indianer. Han har lyst hår. Det er... Og ham her, han hedder Football Boy. Og ja, han er god til fodbold. Det er nok bedst i klassen. Og hende her, hun hedder Lady Fien. Og og det her, det er troldmanden. Og ja, det her, det er ham her. Han tror, at han er superhelt. Så han kan flyve. Og han elsker katte. Ja. Han elsker helt meget katte. Men han er en zombie. Han spiser til kylling i løg i timen. Ja. Det er sådan, det er hans livret. Han kan ikke lide anden. Og det her, det er nørd. Og han sidder det dumme sted. Ja. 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 Han ved. Men det er egentlig, der ja. Det er stemmen. Nå, okay. Stemmen. Det er ham, der sidder heroppe et eller andet sted. Au. Og ja, det er det nørd. Nej, det er ikke nørd. Det er det er ham der. Fartbyllen. Det er hans bil. Og ham her. Ja, det er jo så min lærer. Og det er også min far. Jeg hedder altså General Grievous. Nej, du hedder Grievous, men vi kalder dig General Grievous. Ja, ja. Jeg håber ikke, de kloner der kommer. Nå, sæt dig så på din plads. Det gør jeg aldrig. Sæt dig så på din plads igen. Okay, vi har dansk nu. I skal tage jeres bøger frem og begynde at skrive. Vi har da ingen bøger. Nej. Ja, det har de andre bestemmer. Ja, hold op med at kritisere mig. Det har de andre bestemmer. Og jeg er lærer, og jeg bestemmer. Nå, men så skriver jeg noget på tavlen. Pause. Okay, vi skal læse, hvad jeg skriver nu. Skrive. Okay, hvad har jeg så skrevet? Hallo, vi står i vejen. Vi kan jo ikke se, hvad du har skrevet, vel? Okay, så flytter jeg mig lige. Okay, kan jeg så få se, hvad jeg har skrevet nu? Ja, du har skrevet for dig, dit fedt fint. Det passer ikke. Jeg sagde det rent faktisk bare til dig. Taler du sådan til din far? Nej, til min lærer. Du er ikke min far lige nu. Ja, altså. Jeg er både lærer og din far. Ja, men lige nu er du min lærer. Ja. Okay, nu siger jeg, hvad jeg har skrevet. Der står, jeg kan læse. Kan I læse? Nej. Nå, nej, I er også lige startet. Ja, tænk dig om. Ja. Okay, vi er nået til næste time. Og vi har idræt nu. Der er vi 2 timer uden frikvarter. Ej, helt ærligt. Hvorfor det er bu? Du skal sige sammen med mig. Jeg vil ikke have det. Nej, det gider jeg ikke. Jeg forstår ikke lige noget. Det er nok også, fordi du er dum. Ja, kom nu. Hold op med det der. Vi har idræt nok. Tvillinger, kan I nogen træs? En eller anden, hent lige oversætteren. Jeg er oversætteren. Sig, hvad
Tvillingerne sagde. Det kan vi godt. Okay, kom så i gang med tricksene. Yeah. Okay, I må godt stoppe nu. Det var godt. Der er lavet godt 2 timer. I har frikvarter. Kom, nu skal vi. Yeah, woo! Efter frikvarteret. Åh nej, hun er æskeren! Undskyld, der kom en lille fejl. Her får I det rigtige. Nej! Hov, du må ikke slippe for time. En eller anden fang ham! Jeg fanger ham! Jeg fandt dem begge to! Det var godt. Undskyld, der opstod en fejl igen. Nu gør vi det rigtige. Der er previous. Jeg var flygte! Fortsættes i næste episode af... episoden hedder? Nå jo! Jagten, hvor vi på næste episode, altså det er lige meget, hvad den hedder, men vi er med i næste episode af Lego-skolen. Sludder. General Grievous' skole. Men når I ser de her film, så hedder General Grievous altså bare GG. Okay. Hej hej.